Alle kan deltage i Pixels, og heldigvis er der mange af eleverne fra animationsskolerne, der har sendt ind. Her har vi et klip fra en absolut topklasse computeranimationsfilm, en ny udgave af Pinocchio, skabt af Grant Musgrove, Jacob Witt, Peter Thomasen og René Madsen, der sammen går på den kendte 3D-skole Trumax i København. Alle filmene kan naturligvis ses i fuld længde på vores hjemmeside, og det har filmene fortjent. Kig ind og vær eventuelt også selv med. En efterfølger til det populære spil Fallout 3 fra 2008 har været længe ventet.